Full on hippie mode i dag. Jeg har også været hippie. Det kan jeg også et eller andet. Klamt ser det måske ud, men mega lækkert. Og Prati El Monkey. Der er ikke en skid med luft i sur. Hey venner, velkommen tilbage til min kanal, og rigtig hjertelig velkommen til endnu en vlog. Jeg er på vej til Fyn. Putte, han har været så sød at tilbyde at smide mig af ved Hovedbanegården, fordi han alligevel skal hjem. Så ja, jeg tænker, jeg vil tage med. Det er mega lækkert vejr. Jeg har været at løbe i morges, og jeg skal se min familie, og det er bare mega lækkert. Jeg er den der nederen nørd, der altid har sit eget metalsugerør med nogle steder. Jeg er kommet hjem til Fyn nu. Der er faktisk gået nogle timer. Klokken er ved at være 5. Og vi har bare siddet og snakket, drukket lidt kaffe. Mor har taget nogle instabilleder af mig. Mom's goals. Og ja, nu står vi lige og overvejer, hvad vi skal have til aftensmad. Jeg tror, vi er blevet enige om noget laks af en eller anden art. Ja. Mutti, hun har simpelthen taget min hippie-life. Du skal også være hippie. Du skal også lige være hippie. Hun har nakket mit tørklæde nu. Ja, det er flot, det der. Ja, der er virkelig at... Ja, det er faktisk meget flot, det der. Ja, og så prøv lige, at her kommer motter. Og det gad vi ikke at have. Så puttede vi motter herinde. Nu får jeg... Det, og så lukker vi ellers bare op lokkerne løs. Ej, det var stadigvæk bedre lige før, faktisk. Men det er nok, som du siger, fordi de skulle rulle. Det lige rulles. Og skal vi se. Skal vi se samplen. Så er det jo 10 cm, ikke? Og hvor meget vil bred er den her? 10 cm, er det ikke lige lovligt? Jo, men hvor bred er den her? Den er 5. Ja, for det er nok været halvdelen, cirka. Vi har fået spist aftensmad, og jeg er gået full on hippie mode i dag. Jeg har besluttet mig for at strikke min egen vatrundeller af Mutti's. Det bliver så ikke vatrundeller, jo. Ja, det skal i hvert fald fungere som vatrundeller, bare af mors restgarn. Sådan så jeg kan genbruge det, jeg ikke behøver at købe nye vatrundeller, når jeg skal fjerne makeup hele tiden. Og så kan vi lige så godt bruge hendes restgarn, for det kommer nok ikke til at bruge alligevel, og så bliver det ikke smidt ud og miljøvenligt og alt det der. Ja. Mutti har lige været så sød at starte den for mig. Stangen her, eller hvad man siger. Jeg ved ikke, hvad man siger. Hvordan er det nu? Oh. Nej, det går allerede galt nu her. Ind i slottet her. Ind i slottet, og så skal man hente prinsessen. Så skal man ud igen, uden at tabe prinsessen. Og jeg tabte hende. Ud igen. Og over muren. Nej, kom nu. Kom nu. Hvor mange skal du pause? Så er første meget perfekt, uperfekte vatrundel. Don, hvad skal vi kalde dem, når det ikke er vatrundeller? Men firkanter af bomuld. Det er ikke ruller af vat, men firkanter af bomuld. Jamen, det var jo de der... kvadroller. Kvadroller, simpelthen. Ja. Godmorgen, venner. Så blev det næste dag. Det regner. Morgen. Ja. Mor er her også. Ja, hej. På vej ud for at træne. Jeg skal køre noget fodbold i Mutti, hun skal til noget jogge. Ej, flow. Body flow. Body flow, ja, sorry. Og så skal vi handle bagefter, og bare have sådan en rigtig søndag på en lørdag. Ja, det regner. Du skal så ud og dakke dakke. Dakke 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 dakke. 70 års fødsel. Ja, det bliver bare dakke dakke dakke. Det er noget med, at den skal gerne være gul på den ene side, og hvis der så er sådan en spids her, så er det rigtig godt. Ja. Og så skal den være hul også. Kan vi godt sige? Det lyder ligesom bank på dit hovedskab. Den er god. Den tager vi. Den er bare ikke så stor. Det kan jeg også et eller andet. Nu er vi kommet hjem fra træning. Hov, den er da helt skæv. Jeg skal lave en greenie for første gang i gud ved hvor lang tid. Du må gerne lave ting. Grunden til, at jeg ikke har lavet en greenie længe, er et, fordi jeg har været meget smoothie-fixeret. To, fordi min blender derhjemme er gået i stykker. Og den er noget frossen bønnebær, noget
snack, en banan, putter nogle dadler i, og noget havremælk. Hvor putter du den her? Putter jeg en halv avocado i, det lyder underligt, men det gør den mere creamy, og sådan noget havredrik. Let go, let go, let go. Så, klamt ser det måske ud, men mega lækkert. Ikke mor, du har fået lidt. Det smager rigtig dejligt godt. Ja. Meget, meget dejligt godt. Helt muligt. Ja. Helt. Mutti og jeg har været i bad, og vi har fået spist en frokost. Og nu sidder vi på sofaen og strikker og lytter til podcast. Vi lytter til den, der hedder Perfekt Uperfekt med Katrine Gisiker. Og imens er jeg ved at strikke nogle ret der Perfekt Uperfekt til. Hvad var det, vi kaldte den går? Et eller andet. Til at fjerne ikke op i hvert fald. Kontroller. Yes. Så jeg går. Ej, jeg var lige ved at sige, at du skulle skære mod i nogle små stykker, så jeg kunne spise det med en tandstik. Men det har vi jo også gjort. Ja. Det var bare for en gaffel i stedet for. Ja, det er dog mig nemmere en tandstik. Hello friends. Hvor kæft, Jacob. Godt kalde det. Jeg har lige sat min mor af til noget party El Monkey. Kan jeg køre ud uden at ramme nogen? Nu står I dernede. Jeg håber, det går. Jeg har som sagt sat min mor af til noget partag, og nu er jeg på vej til Svendborg for at blande noget slik, fordi I need my blend. Sådan er det. Så ja, jeg skal være alene i aften med min hund, og det bliver skide hyggeligt. Og jeg har faktisk set frem til sådan en aften, hvor jeg bare var mig. Jeg kan sidde og strikke mine vatrundeller, jeg kan se en pee-pee-pee-film, spise min slik for mig selv, bare have det mega fedt. 200 grams kærlighed på pose, og ved I hvad det bedste er? Light. Nej, de her har jeg cravet, jeg ved ikke hvor mange måneder, og man kan bare ikke finde det nogen fucking steder i København. Jeg har ikke lykkes med det i hvert fald. Men Fyn, de leverer. Så kan det være, der er så meget andet, de ikke kan, men dem her. Oh my god. Jeg er kommet hjem nu og har fået lidt aftensmad. Og nu vil jeg lige sidde og høre den podcast, jeg var i gang med at høre bilen færdig, mens jeg kører videre på mit strikprojekt, fordi ja, jeg er 80 år i og det har jeg nok altid været. Lige for tiden, der har jeg det vanvittigt svært. Så er der slik i skålen og klyvlæs i fjernsynet. Så blev det søndag i den her weekend-vlog, og jeg startede dagen ud med at løbe en meget, meget kort tur. Jeg er lige begyndt at løbe igen. Jeg løb min første tur i fredags, og så løb jeg så i dag også, og jeg løber super langsomt, men jeg kommer afsted, og det er det vigtigste, og jeg kan virkelig, virkelig godt lide at løbe. Så det er jo altså bare skønt. Og jeg er rigtig god i søndagsmode. Jeg ligger i min mors, jeg ved ikke engang, hvad det her hedder. Jeg tror, det hedder en elskovsrede. Ikke, at det skal misforstås, men det tror jeg, det gør. Jeg ligger og hører en podcast med min mors højtaler her. Og så strikker jeg på min fucking kontroller, eller hvad det var, vi kaldte det. Det er simpelthen, det er det nye. Nu er det blevet tid til Dogbox lille luftetur, og I tænker nok, hvorfor sidder I i en bil så? Og det gør vi. Uden at rulle vinduet ned. Ja. Det har ikke en skid med luftetur. Det gør vi, fordi vi er på vej ud til en skov for at gå tur med ham her, ikke skat? Vi skulle gå tur i skoven. Mutti og jeg er kommet hjem på gåtur, og vi har fået lavet os en lille smoothie af alle de frugter, vi alligevel skulle smide, og den smager faktisk ret godt. Ja, det er de der overmodne frugter, det kan noget. Det kan noget, og jeg har fået lavet mig en lille lusk med nogle nye til for os, lige at få lidt crunch. Jeg har fået lavet en omelet. Ja. Med noget grønt. Det skulle være sundt. Hello friends. De sidste par timer er blevet tilbragt sådan her, og nu er jeg i den heldige situation, at jeg skal ud og hente min lillebror ved den nærmeste station. Den nærmeste station. Nu er det blevet til aftensmad, og vi har forberedt nogle forskellige wraps. Jeg så ind på Instagram, at man blandt andet kunne lave sådan nogle wraps, hvor man brugte spidskål som selve wrappen. Og det var en genial måde for flere grunde til at gå på. Nu skal vi ud og spise. Og der er heller ikke noget, det er så godt rundt, når vi bliver... Nå, venner, jeg vil sådan set slutte bloggen nu. Vi får spist med aftensmad, og lige nu der sidder jeg bare og hygger og snakker og drikker noget kaffe, og jeg strikker lidt mere, og jeg tænker, det er begrænset, hvor meget strik gider at se den her vlog her. Så jeg vil sige tusind tak, fordi I så med. Jeg håber, I har nydt det. Husk at like og subscribe, og så håber jeg bare, at vi ses i min liste. Hej!